det skal vi nu på det rævepæs igen. Ja, nej, jeg skal ikke have noget. Jeg står ikke her. Hvem skal skrives med på et pot billiard? Ja, du kan ikke alligevel. Åh, lige fingrene væk, vi har krydset af først. Og du har hverken kugle eller stænger, så. Du kan selv se, at han har skrevet under på tavlen. Der er et kryds. Jeg så overhovedet ikke, der var nogen, der krydsede af. Aldrig var glassene så klare, aldrig var flaskerne så små. Væskerne, der ramte vores ganer, hed både Hof Albanier og Småkrå. Jytte, hun råbte på en karklub, væltede sin øl for tredje gang. Jens, han var lige glad og kaldte Olav, han støttede sig til barber, spurgte om nogen skulle have smæk. Grete, hun rejste sig i sædet, hvorfor skal du altid være så fræk? Bonnie skulle have en kold fra skabet, Grete, hun skulle have en oveni. Svend siger bare, giv mig kortet, her for alle, hvad de bedst kan lide. Ah, det sker her på vores bodega, her bliver du betragtet som en ven. Ah, det sker her på vores bodega, i morgen kommer vi sgu nok igen. Boksens toner fylder rummet, det er musik, der lyder kendt. Men endnu højere er lyden, hver gang raflebagerne bliver vendt. Ip, han må regere babet bare, han har erstattet Inga flot. Han drikker super light, og han lader hele tiden, som om det smager. Ah, det sker her på vores bodega, her bliver du betragtet som en ven. Ah, det sker her på vores bodega, i morgen kommer vi sgu nok igen. Ja, det sker her på vores bodega, her bliver du betragtet som en ven. Ah, det sker her på vores bodega, i morgen kommer vi sgu nok igen. Ja, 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 ja